som offensiv spiller der. Det gør det, at du skal bare have det. Det er meget på, og så kommer det. Og nu er vi i en meget delikat situation for Brøndby. Så Silkeborg i sidste weekend på Brøndby, og lige nu er det Silkeborg, der med deres udlignende mål holder Brøndby ind i top 6. Kæmpe drama. Mads Hermansen, som har stået så fremragende, er netop udtaget til landsholdet. Ser ud som om, at det bliver Raheem Fakir, der tager det ansvar. Selvfølgelig. Altså, det ansvar skal en sætter foran sig på sig. Han har lavet 4 mål i Rødselig. Lad os nu se, om han får lov. Ja, der er mange meninger. Du har meget stort der også. Hvor godt det står der. Kjern Hansen forsøger at hjælpe kommunikationen. Nu er det jo meget, der står med bolden. En ting er sikkert, det bliver Mads Hermansen, der forsøger at redde den. Jesper Sørensen sammen med
de sidste to indskifter.